Og det første, der sådan rører mig, og jeg tænker, der er det, der meget af, det er det der hjertepower. Altså, der er meget energi, og der er virkelig meget beat i ham. Og så ser han ud over det vand. Ja, det gør han. Han improviserer. Helt vildt. Så jeg tænker, at det er vigtigt at finde frem til det her puls, den her puls, og den kraft, der er, og den der positive power, som han udstråler. Jamen Jesper, under transformationen, der er han i stand til at bringe folk ud af komfortzonen på en tryg måde, når man føles med ham. Ja. Så man bliver ført det rigtige sted hen. Så det skal vi jo også have fundet frem. Det skal vi også have med i lyden. Ja. Så man ligesom får fortalt, at det bliver grebet an på en anden måde. Og på den måde, der skal vi også arbejde uden for genre. Ja, det bliver vi nødt til. Det er rigtigt. Og så skal vi ramme noget, som har dybden. Ja. Noget, som måske kunne være mol, men som ikke bliver melankolisk. Ja, det må aldrig blive melankolisk. Aldrig. Fordi der er indadvendtheden i Jesper. Og der er behovet for at være rolig og være i en eftertanke. Men der er ikke sådan den der melankolske tilgang til eftertanken. Det er mere den der rolige fordybelse, som vi skal ind og ramme. Blandet med glæde. Ja. Det bliver gjort med glæde. Ja. Jeg har altid hørt den der guitar ude i baggrunden, der viser, at Jesper er klar til at improvisere.